Hej YouTube, velkommen til den her video. Den her video skal handle om, hvad skal det handle om? Det skal handle om, at jeg har fundet en ny server efter serveren. Eller, ja, serveren er blevet hacket. Det kan være, det lyder fail. Og ja, Frederik kommer ind i spawnen nu. Kom ind. Kom så, Frederik. Du kan godt. Frederik. Kom så. Kom ind i spawnen. Frederik. Kom ind! Kom ind i spawn! Ja. Slå mig i hovedet, eller så skyder jeg dig med min giftige pil! Ej, I skal læse reglerne, når I kommer ind og sådan noget. Der er Frederik. Han skal skydes! Nå, okay, ja. Ja, så siger vi. Nå, ja, den hedder Allecraft IP. Kommer i description, og vi skal lige skyde Frederik. Hvor er du, Frederik? Nej, kom der. Nej! Vi er nødt til at ramme ham. Jo. Vi ses!